skulle jeg altså. Det lød så depressivt. Også i den sidste video, der lød så depressivt. Ja, altså. Så man også kunne tælle en mega ulykkelig begivenhed, der var sket. Lag. Det er ikke tilfældet. Men hej. I hvert fald, nu har jeg ikke sat timer til igen. Godt gået, Foski. Godt fucking gået. Men i hvert fald sådan her gang, så tror jeg bare, at vi skal... Jeg ser også i hvert fald sygt mange gange, sådan det var. Men jeg synes i hvert fald lige, at så er det igen. God fucking dammit. At jeg lige vil prøve at få styr på nogle af tingene. Jeg har lavet Minecraft-musikken kører i dag, fordi det er så fucking hyggeligt. Og det er sådan det hele det handler om jo, når man skal spille Minecraft og bare sidde. Det skal være et hyggeligt spil. Og det vil jeg gerne opretholde, at det er. Så der vi snakker lige de her fucking svin. Fuck you, man! Don't need you here! Go the fuck away! Jeg skal nok prøve at holde lidt mere tempo i min video, når jeg snakker sådan noget, fordi jeg synes hurtigt, det går hen og bliver sådan langsomt sådan. Hej, mit navn det er Christine, og ikke for at hate på den, der hedder Christine, men og jeg taler sådan lidt langsomt og usikkert, fordi at, det gør mig. Og det er trist og kedeligt. Jeg kan godt forstå, at folk de åndsopper til mig, når jeg sidder og snakker sådan en retard, der lige har tabt 10.000 kroner på et eller andet lorteodds eller sådan noget. Så det lader vi være med nu. Nu snakker vi bare grineren og har det hyggeligt, fordi det er sådan det, Minecraft handler om. Men jeg ved ikke rigtig helt præcis, hvor fanden jeg er henne af. Jeg vil gerne deroppe, men der ligger bare så meget sne, og det er så depressivt, når jeg gerne vil have noget sommer. Så prøv at gå lidt derhen af og kigge. Jeg har også lidt lag her, så jeg lidt irriterende. Jeg håber, at det går væk igen. Hurtigt. Gedink, doink, gedunk. Vi har en masse mod efterhånden. Gedink, vent, det her kunne jeg også godt lige smide i. Og så lige tage 10 med. Nej, bare 10, sådan der. Og så lige gå ud og explore some shit. Fordi jeg kunne godt lige tænke mig at se. For sind. Om vi ikke lige kunne få, bakset mig nogle får til noget uld, eller så er jeg nødt til at begynde at slage som spiders. Og så skal jeg bare bruge vildt meget string. Hvor meget er det, man skal bruge? 4 string, tror jeg, man skal bruge for at lave en find det der guld her. 4. Og den er glad musik, der kommer ud. Jeg tror, man skal bruge 4 string, før man kan lave et stykke uld. Er det lava, der er deroppe, eller hvad? Goddag, piggis. Er det lava? Det er lava. Det ser bare meget mærkeligt gul ud. Det ligner sådan funkis. Jeg skulle ikke for langt væk hjemmefra. Jeg skulle gerne hjem igen. Jeg skal bare derover til den hætteklædte top. Hætteklædt betyder bare, der er sne på. Til dem er der ikke helt så indforstået i sneens verden, kan jeg fortælle jer. Det der er din hætteklædt klippetop. Nå. Hvor skal vi hen af? Hvad skal der ske? Vi skal lige have noget af det her, for så finder vi noget læder, så kan vi farve det. Exactly. Vi skal også lave nogle blomster til vores hus. Jeg ved godt, det er hardcore, men derfor vil det gerne være lidt sødt og fint. Og alligevel, så vi skal lige have nogle flowers, som vi kan sætte udenfor. Så bliver jeg så glad. Bliver jeg så glad af at kigge på blomster. Det er løgn. Det er fandme en stor sted. Har vi ingenting, der gør, vi kan sove? Der er satme nok gris, det skal jeg da lige love for. Let the hunt begin. Det er ligesom Hunger Games det her, hvor så far der faktisk er med. Kære for dig til. Nom. Vent. Ja, så falder jeg igen. Det tænker jeg nok. Oh my god. We are gonna nail this, og jeg har totalt glemt tiden. Altså, jeg ved godt, at jeg ikke har sat timer til det, så jeg vil starte, men jeg har totalt glemt sådan noget med tidspunkt for, hvordan så vi har filmet. Hello, piglet. You feel like dying, do you? Die. Cunt. Vi skal have med dem her, fordi vi skal have nogle fakler. Eller, i hvert fald bare, så vi kan lave nogle. Jeg tror også, jeg hætter back nu, for jeg har ikke... Altså, jeg har virkelig ingenting, og sådan det har... Jeg er så god til at dø i Minecraft. Om I kunne slet ikke tro... For satan i helvede. I ville slet ikke kunne tro jeres egne ører, eller øjne, hvis I så og hørte, hvor meget jeg kunne dø i Minecraft. Om det er helt sindssygt. Det er lige på grænsen til, at det bliver sygeligt. Og hvor bliver min Minecraft-musik af? Nederen.
Du mangler mere kul. Men jeg lover jer for, kæft hvor kan jeg dø i Minecraft. Så derfor er jeg nødt til at passe sygt meget på for de der hardcore. Ellers så dør jeg bare mega instant. Oh my god. Oh my god. Give me that. Okay. Back in the house. Vores mega flotte hus. Jeg har da sådan en ressourceluder. Altså. Well, hello there. Jeg kunne godt tænke mig at få lidt mere. Eller faktisk bare få noget iron, faktisk. Ja. Kunne det gå lidt hurtigere. Hvad? Hvad foregår der? Hvor hopper han så underligt? Jeg kan godt lide, at vi har sollys hernede. Så vi har ikke nogen fakler der. Men jeg har lidt en skygge her. Der er sådan lidt fuck shaders ting. Jeg skal lige finde en anden shader her på her. Det gør lige efter det her. Men det er mere fordi, at jeg bare... Prøv at se. Sollyset skal også igennem, når jeg slår på ting. Det er faktisk lidt irriterende. Så jeg skal lige finde en anden shaders. Jeg kunne bare også godt tænke mig, at der var water shader på. Fordi det ser her godt ud, mand. Fuck, det ser dejligt ud, når der lige er sådan noget water shader. Well, hello there. Hvorfor siger jeg det? Der er ikke noget. Jeg siger det bare. Og mit Minecraft-musik er der stadigvæk ikke. Det er totalt depressivt at spille Minecraft-musik nu. Jeg lige vendte mig til nemlig at spille med det. Så jeg spillede Minecraft en del i nat. Eller en del. En del. Jeg spillede lidt Minecraft i hvert fald. Jeg har fået tiden til at gå med en lille smule Minecraft. Og det har været sygt hyggeligt. Min kammerat, han har været over her i nat. Det var også meningen, at jeg ville streame, men det blev bare ikke til noget. Jeg ville gerne have hørt Soda, om han skulle være med på det, men så skulle han over til fisken. Og det er første gang, jeg har smidt det hele ud. Altså, han sagde det også selv, men jeg skal over til fisken. Nå, ja, for fucking satan. Det er da rigtigt. Det sagde du sgu da godt, mand. Har du på mig, der er wooden rain, og ikke fatter, hvad der foregår? Oh god, hvor er det dejligt. Så bliver der lyst. Den der dør. Lige om lidt, skulle jeg så sige. Siden hvornår har de ændret det, så er der dødning hun er her med swags. Teksterpakken. Det er rimelig cool. Men jeg synes, det var bedre med hjerter. Det er præcis det, jeg mener. Allerede dernede, ikke? Forsvind så. Fuck, der er mange Creeper Joes. Ej, det gider vi ikke bruge os tid på. Det kan vi satme ikke lide. Åh, puh, jeg hader creeper, mand. Kommer de bare uden at ved det, og så knipper de bare ind bagfra. Jeg satme ikke fan af dig. Jeg får også beskeder på Skype. Det er sgu nok Hero-drengen, der spørger, what up. Eller så er det Ole og Christian. Hacker der spammer. Sådan nogle retards, mand. Så er der Ole Boy. Ej, de er sgu søde nok. Hold kæft, men jeg skal også snart ende de episode. Åh, vel. Nej, det var en glædelig overraskelse. Det skulle ikke være lidt mere. Hvad skal der ske? Skal det virkelig være det, der slår mig ihjel i Minecraft? Der er flere dernede. You're gonna be fucking sorry, okay? Må du se det her? Fucking sten. Hader de der små sataner. Og de er ordentligt svære at slå ihjel. Okay. De skal fandme ikke fuck. Men nu skal vi lige op og styr på det jern der.
Fuck, jeg blev sur der. Episode 3, og så dør vi bare. Ej, og så er det sådan nogle... Jeg kan ikke huske, hvad fuck hedder Silfish. Silverfish. Vi så døde i episode 3 til fucking Silverfish. Fordi de ambusher mig. Åh, sult lort, det har været lort. No shit. Det var virkelig dumt. Nej, hvad havde det været? Karantæneagtig skod, hvis det der var sket. Wow, jeg havde grædt mig selv i søvn i nat, så. Men det der er ved det her, det er, jeg tænker, at du... Lige fjerne noget af det her dirt. Lige nogle ordentlige entrance, måske. Oh yes, mens det lige brænder. Det der iron. Mens det melter, motherfucker. Og så afslutter vi ellers bare episoden her. Okay, det var ret dumt det her, det havde jeg ikke tænkt på. Ej, men du, der er hyggeligt, det er det, der er med det der musik der. Ej. Fuck, så er der silverfish in my face. Hvad havde jeg da ikke regnet med at blive ambushed af dem? Ej, det var klammer. Fuck, det var klammer. Nej, det var klammer. Hader de der? Jeg kan ikke kontrollere dem, det er bare sådan noget. De kommer bare og tæver en, og så lever de bare igen. Okay, nu har vi opnået noget i den her episode. Jeg ved, at skaffe mad. Og min synet er den første økse pickaxe ever. Fik han endelig lov at være den store regent i Minecraft. Han havde med hårdt mod og stadig viden præsteret endnu en gang at finde jern. Og nu besidder han